Jeg skulle lige have lidt kaffe. Sådan. Så. Ja. Mod. Det siger jeg godt nok til dem alle sammen, men jeg synes, de er super gode alle sammen. Jeg synes, det handler meget fint, hvis man ser filmen lige før, at mening og mod. Ja, for søren. Det der med at have mod til at stå op for sig selv, det kræver også, at dem, der er rundt omkring dig, lytter. Og det kræver faktisk også mod at lytte til andre, som har en helt anden måde at se tingene på. Og støtte. Støtte det mod, de nu har. Og mod til at fejle. Mod til at gå nye veje. Mod til at stå for sig selv, eller få sagt fra. Jeg bliver lykkelig hver gang, at nogen har mod til at bare at turde åbne op for det, der er allerdybest inde, som jeg nogle gange ser hos mig. Og det er jo også det igen, tiden vi er i nu, fordi der er så mange ting, der skal ske på en ny måde og nye tilgange. Og specielt hvis man er en af de der frontløbere, der godt kan se det store skifte, vi er i, der kræver det vanvittigt meget mod at stå ved sig selv med det, vi tror på, men det er bare en vigtig stemme. Jeg kan mærke det på mig selv, fordi jeg tit, altså når vi har nævnt i en af videoerne ordet spiritualitet, og så folk de tænker, skole og business er I fuldstændig fra den, mand. Jamen prøv at det er bare energi. Altså det er ikke så, det er sgu ikke så, i vores model af verden er det ikke noget særligt, eller jo det er noget særligt, men jeg håber I forstår hvad jeg mener. Så det at ture og stå ved sig selv i den her tid, det kræver virkelig et mod, og det handler om at starte nogle steder, hvor vi tør at starte. Så vi lige så stille begynder at gå den vej, altså til alle de temaer, vi sådan set har talt om i de andre, i de andre videoer. Og det er jo så der, det handler igen om at træne. Da vi talte om intuition, jamen vi har alle sammen en intuition, men den skal vi træne for, at den bliver stærkere og stærkere, og det gælder jo på rigtig mange fronter. Hvis vi ikke har haft mod til at sige fra, jamen som over for noget, vi ikke synes, der føles rigtigt for os, jamen så må vi starte i det små. Det er rigtig meget, så får vi at vide, ja, men så skal man lave kvantespring. Det kan man sådan set også godt i teorien. Virkeligheden er bare tit, at når man laver kvantespring, så er der mange dele af sin personlighed, man også skal have med i det spring, og det følger på mange områder ikke så tit med. Så derfor kan det være lige så godt at tage bitte små spring, som man har mod til at prøve, i stedet for slet ikke at komme i gang, fordi men der står i bøgerne, at jeg skal gøre noget, der er så vildt, det er alt for vildt for mig, jamen så skal du jo ikke starte der. Og så er vi jo tilbage ved igen, at vi skal lytte til os selv. Og lytte til hjertet. Lytte til hjertet. Tag de der små skridt. Og mod til at gå i modgang. Ja, jamen lige nøjagtigt. Altså, jeg hørte en fremtidsforsker for nogle år tilbage, der sagde, jamen vores, cirka 10 år frem nu her, ikke? Der vil vi ikke have den samme karriere hele tiden. Det kræver mod. Og det kræver at sige, nu har jeg prøvet det, hvad skal jeg så prøve? Så prøver jeg det. Og vi i vores sociale lag, det der med, hvor vi er henne, det vil vi også være lidt mere ligeglade med, fordi vi begynder at lytte til hjertet. Begynder at lytte til, hvad vi har lyst til. Personligt selv, og gå ned fra at være leder på fuld tid plus et eller andet timeantal med noget, man virkelig holdt af. Det kræver også mod at sige, nu siger jeg farvel til den verden, nu starter jeg lidt for mig selv. Fordi jeg gerne vil hjælpe andre til at finde modet, og til at få gjort noget ved den rygsæk, vi har. Yes. Ja. Jeg tror faktisk ikke, vi har skrevet på en af de sedler ordet selvkærlighed. Nej. Og for at finde mod til at gøre nogle ting, så kan det være, at vi skal starte med at træne og øve os i at være kærlige ved os selv. Fordi når vi er kærlige ved os selv, og det er sgu ligegyldigt, om du er chef, eller du er whatever, hvad titel du har, det er fuldstændig ligegyldigt. Hvis du ikke er kærligt ved dig selv, så finder du måske ikke mod på en balanceret måde til at træffe nogle andre valg, end du plejer. Jeg gad godt, at vi var mere modige til at sige, at jeg elsker at acceptere mig selv. Ja, det er fed sætning. Jeg elsker at acceptere mig selv.
10 gange foran spejlet, når vi står op hver dag. 100%. I love it.